Ja, det man kommer gående ned ad gaden, så møder man en eller anden, man kender, som man ikke så godt kan lide. Og så går han hen og siger, hej Paul, skal du noget på fredag klokken 4? Og det, der står skrevet i panden på ham, det er, hjælp mig med at flytte, ikke? Og det, man burde svare, det er, nej, jeg skal ikke noget særligt. Jeg tror, man burde svare, jeg tror nok, jeg har en aftale, hvorfor det, ikke? Men det, man svarer som alt, det er, nej, jeg tror ikke, jeg skal noget, hvorfor det, ikke? Og når han så siger, at man skal hjælpe med at flytte, så er det for sent at sige, så har jeg nok en aftale alligevel. Og kender han det, når man skal hjælpe nogen med at flytte, så er det første, han siger, når man møder op, det er altid, det var fedt, du kunne komme. Jamen, jeg synes også, det er vildt cool. Virkelig fedt at være her, altså. Og ting nummer 2, han siger, det er, vi er desværre ikke blevet så mange, som jeg havde regnet med. Vi er ikke blevet så mange, som jeg havde regnet med, men det er min far i rullestolen og min søster med brokbindet. Lad os se at komme i gang. Og jeg har det sådan, hvis jeg hjælper nogen med at flytte, så har de altid vildt mange unødvendige ting, der skal op på 4. sal. Ikke? Altså, hvis der er en container i nærheden, så hjælper jeg dem gerne med at smide noget ud. Altså, hvad fanden skal den narm med 2 højtalere og slappe dog af? Altså. Men man får altid hævn, fordi på et eller andet tidspunkt, man får altid hævn over den her nar, ikke, som har købt en stor bakke stryns lige op på steg med sky til, for at fejre, at vi hjælper med at flytte. Ikke? Altså, ej, der er skyer. Fedt, jeg kunne komme, mand. Sindssygt. Men man får altid hævn, fordi på et eller andet tidspunkt, når han står og læser et stort læs op i armene på en, for hans opgave, det er at holde øje med bilen, det er klart, ikke? Og så står han og læser det her op for en, ikke? Og det er som et fjernsyn og et fuglebord, et akvarium, og så læser han en stumtjener over kors forenover, ikke? Og så siger han, kan du have det? I lige måde, siger jeg så er gået min vej. Det var fedt at være her. Jeg har lige fået en ny lejlighed. Det var et håndværkertilbud. Jeg tog ud for at kigge på den, så var der 5 håndværkere, der tvang mig til at skrive under på en slutseddel, simpelthen. Det kunne jeg ikke sige nej til. En hyggelig lejlighed. Det er en etværelses med spisetoilet, som jeg er ret glad for. Så har jeg en skidekabine inde i stuen, ikke? Ejendomsmælderen sagde, at det var en liebhaverlejlighed. Jeg har nu fundet ud af, at en liebhaver, det er sådan en hesterace eller sådan noget lignende sådan. Så, men nu bor jeg bor alene efter min hund døde, ikke? Og det var lidt ærgerligt først, da hunden døde. Man tænker, der er ikke noget, der kan erstatte ens gamle hund. Tænker, jeg vil ikke have en ny hund. Der er ikke noget, der kan erstatte gamle King, tænker jeg. Så går der sådan 14 dage, og så bliver det jo lidt trist at se på sådan en død hund der. Altså, det er... Jeg ligger inde i skidekabinen der. Det er så... ikke så spændende. Så jeg bor alene, men jeg er gået i gang med at forbedre min lejlighed. Jeg har for eksempel lavet forsinket gulv inde i entréen. Min underbo er ikke så meget for det, men vi kan... Jeg kan godt lide teknik. Jeg har lige købt en masse nyt software til mine brødrister, som jeg er ret glad for. Jeg har købt en fjernbetjening til mit køleskab. Så jeg kan skrue ned for det, hvis telefonen ringer. Jeg har repareret mit køleskab, så lyset tænder, når jeg lukker døren. Jeg synes, min mad skal have det godt, ikke? Og... Jeg har købt et bakspejl til min kondicykel. For selvom jeg er paranoid, kan der godt være nogen efter mig, det ved jeg ikke noget om. Købt 2 ringklokker til min kondicykel. Det er kondi-ringklokker. De siger ikke noget, men jeg kan indstille, hvor stramt de går. Jeg er allerede oppe på 4,5, så det går rigtig godt. Jeg har købt en fjernbetjening til min remote. Hvis jeg glemmer fjernbetjeningen hen i vindueskarmen, så kan jeg styre den hen fra sofaen alligevel. I går, der vendte jeg min dørspion om. Så jeg kan se, om der er indbrud, når jeg kommer hjem. Vi gør jo dumme ting alle sammen. Hvis vi skal råbe noget til nogen, der står langt væk, så visker vi til dem. Vi er hernede. Jeg spørger, hvorfor visker du? Jamen, der er alt for langt til at råbe.
Hvis der ikke er mere strøm på fjernbetjeningen, hvad gør vi så? Trykker bare lidt hårdere på knappen. Hvis vi kommer kørende ud af vejen på motorvejen, og der er et skilt 800 meter frem, og vi ikke kan læse, hvad der står, fordi bukserne er lidt for små, hvad gør vi så? Så lænder vi os 20 cm frem. 120 km/t plus 20 cm. Og sidst, men ikke mindst. Hvis vi skal bruge nogle tændstikker, så tager vi æsken op, og så ryster vi æsken først. Fordi hvis det rasler, så ved vi, der er tændstikker i æsken. Og så åbner vi æsken bagefter. Men hvis det ikke rasler, hvad gør vi så? Så åbner vi æsken for at se, hvad der er galt. Kunne jo være de nye raslefri tændstikker, man ved det ikke. Jeg skal til at slutte. Det har været hyggeligt, og også fordi jeg har haft virkelig dårlig start på dagen. Jeg vågnede op her i morges ved min telefon ringede. Man kan nu få nogle telefoner, hvor man kan se, hvem der ringer, før man tager røret, kan man se, hvem der ringer til en. Jeg vil gerne have en telefon med, hvad ved du knap, simpelthen, fordi jeg blev ringet op i morges af en pige, jeg kender, som sagde, at hun er gravid. Hun vil have barnet, og det er mig, der er faren. Det er jo hele 3 ting, sagde jeg. Det går virkelig. En lille kinderüberraschung. Du er alt for mig. Tak for det.